Hello, så du velkommen til mere om Five Nights at Freddy's inde på... jeg har selvfølgelig optaget til War Games på min anden kanal, S Philip. Ja, men i dag vil jeg sådan set bare optage en af to Five Nights at Freddy's 2 demo. Men... fuck, det bliver spændende. Jeg er overhovedet ikke... Jeg har ikke spillet det i lang tid. Jo, jeg har prøvet det lidt, men det gik sgu ikke så godt. Ja. Jeg skal lige vente til, det, når man gør sådan noget, bla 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 bla. Nå, den kører allerede, det er rigtigt. Makro. Det var fine tegninger, jeg har lavet. På grund af, at jeg lægger det her faktisk næste Freddy's ud, på grund af det er en af mine venner, der har spurgt, om jeg vil lave nat nummer 2 ud, og selvfølgelig vil jeg det. Og navnet på hans navn, det er Magnus. Han er stor fan af Five Nights at Freddy's. Der var en af ham, der sagde, at jeg skulle optages nu her. Det synes han det i hvert fald, jeg skulle. Så nu gør jeg det. Du skal bare være glad, Magnus. Jeg har ikke lyst til at spille det. Det er fucking creepy. Fuck dig, Magnus. Ej, så nu kommer man til at sidde op. Og så er mangler, man. Mandløb. Yippee! Mandløb. Don't forget the mouse back. Hej, mangler igen. Hvad i el? Hvad i... Her. Hvad er jeg, mor? Hello. Wow, det er jo der, bare fuck det. Og jeg vil skyde bukserne allerede. Don't go in. Don't go in. You need to go in. Oh. Fuck det hele op, mand. Oh, like. Hello, Freddy. Oh no, I can't like this. I can't. Oh no. Fuck, jeg er bange, mand. Jeg har nogle grin, det er ikke sjovt. Det er så ikke sjovt, for nogle boy. I'm fucked. Jeg har fået at vide af mine venner, at han skal stå lige her, men han skal... Fuck, man, det er tæt på. Is you, mom? Is that you? No, it's not you. Og jeg har klaret det 2 før, men det var bare noget, jeg glemte, at jeg skulle optage. Så lad os nu gå ud. Lad os nu gå.
That's not good. Den. Der er også mange, der spurgte, om jeg vil have facecam på. Ja, det vil jeg gerne, men problemet er bare, jeg ved ikke, hvilket facecam man skal købe, og det er lidt noget lort. Mom, is that you? No, it's not you. Ah, goddamn. Jeg er ikke så tryg for det her. Og som sagt, så er det første gang, jeg spiller det i dag. 4 af dem. Det skal jeg glemme mig til. Nej. Kom nu, Freddy. 5 af dem, come on. I know I can do this. Det har jeg aldrig prøvet før. Nej. Ja! Sådan! Ja, man. Men Magnus, det var sådan set bare det for den her episode. Og tak til dig, Magnus, fordi du gerne vil have nogle flere episoder. Og se, nu har jeg klaret spillet, og det var alt for Five Nights at Freddy's. Så... yeah. YouTube. Tak så meget, at se end. Nu er Five Nights at Freddy's 2 demo klaret. Men YouTube, det var det for Five Nights at Freddy's. Og for mig, vi ses YouTube.